Johan, det er jo en lille revolution, der er sket i truppen i den her sommer. Næsten et helt nyt hold er hentet ind. En stor omvæltning, kan man sige, det er. Hvad har været baggrunden for, at I har hentet så mange nye ansigter? Jamen, baggrunden lå selvfølgelig i, at Ståle og jeg følte, at det var det rigtige tidspunkt, ligesom at starte på en frisk i truppen. Der var jo en del spillere, som havde kontraktudløb, og der var der også en gruppe af spillere, der var så langt væk fra holdet, at det var bedst, at man ligesom fandt måske andre løsninger for dem. Og det gav så samtidig muligheden for at få tilført en masse nye spillere, og ligesom bygge et hold op fra bunden af, som forhåbentligvis kommer til at nå de samme højder, som de bedste hold har gjort i FC Københavns historie. Og det føler vi nu, at vi har en trup, der har det potentiale. Vi har en masse spillere, som har det bedste foran sig i deres karriere, for de fleste vedkommende. Og det er også spillere, som vi har på lange kontrakter. Og vi har kæmpe, kæmpe tro på, at denne her trup, kommer til at opnå mange store ting. Mange af dem er unge spillere, I har hentet, der som siger, har stort potentiale og har lange kontrakter nu. Og sådan. Hvad har ligesom været parametrene, hvis du kan sige noget overordnet for set for den scouting og de handler, I så har gjort? Nej, men det er jo lidt forskelligt. Altså, vi er jo hyggeligt sådan, at vi har kun har hentet unge spillere. Altså, både Stefan Andersen, som er hyggelig, Antonsen, Pelle er jo spillere, som Steve er jo spillere, der også har en erfaring. Men klar, vi har også hentet nogle unge spillere, der gør, at vi har et godt mix af yngre spillere og de ældre spillere. Og det er jo godt at have en velafbalanceret trup i forhold til det. Der er både nogen, der har en stor erfaringsbase at kunne trække af, og nogen, som kommer med den der ungdommelige friskhed, som gør, at der er den rigtige dynamik og energi i truppen i hverdagen. Det er ekstremt vigtigt. Og hvordan ser du på truppens sammensætning nu her, hvor vinduet er lukket? Jamen, vi er meget tilfredse med truppens sammensætning. Vi synes, at vi har rigtig mange alternativer, specielt på de offensive positioner. Det er ikke nu hemmelighed, at vi vil selvfølgelig gerne her mod slutningen af vinduet have hentet en mere spidsalternativ til Cornelius, men vi følte ikke, at der var den spiller, hvor at pris og kvalitet matchede, og så vil vi jo ikke tage en spiller ind bare for at gøre det. I stedet for har vi fået Alexander ind, som igen er en spiller, som kan spille på alle tre positioner bag ved angriberen. Vi har spillet lidt mere 4-2-3-1, både i kampen mod Dnipro og senest i OB. Og der er det rigtig godt, at vi har mange spillere, som kan spille alle positionerne under spidsen. Der er både Baskin, der kan spille på kant derunder. Nikolaj, Alexander, Josef, Dani. Der er mange spillere, som kan dække de positioner. Og hvis så at Andreas har brug for en hvil på et tidspunkt, jamen, så må vi spille med andre konstellationer. Så vil vi måske... Nikolaj kan spille deroppe, Steve kan også spille. Har gjort det også i Holland spillet som lidt den dybe angriber. Og så er det jo ikke, står der ikke nogen steder, at FCK skal spille en stor angriber. Altså, vi har jo også igennem historisk haft andre kombinationer. Jeg kan huske et forår med Ailton Cæsar, som var rigtig livlig og var dygtig. Nordstrand er også indgået i kombinationer igennem tiderne. Så det er jo ikke sådan, at vi skal på nogen måde spille med en stor angriber. Så vi føler, med den trup, vi har nu, så har vi muligheder for at rotere. Og vi har mulighederne for at have mange forskellige løsninger på de offensive positioner, og også på de andre positioner igennem banen, og føler vi os rigtig godt dækket ind, og har gode, graderinger. Der er også hentet mange spillere, som har deres opvækst, kan man sige, både sådan barndomsmæssigt, men også fodboldmæssigt i København. Hvilken betydning har det haft? Jamen, det er jo... Det er ikke noget, vi sådan specifikt er gået efter. Først og fremmest er gået efter kvalitet, men det er rigtigt, at vi lige nu har mange unge spillere, som har haft deres opvækst i København, og det tror jeg er med til at give en autenticitet i forhold til det at være byens hold, og i forhold til, at det er følge folk, der er helt naturligt er vokset op med FC København, og måske har en større får en større følelsesmæssig tilknytning, eller haft det igennem deres liv. Så det at komme til FC København har måske været et kæmpe mål for dem i mange år. Så det er jo positivt, at vi har rigtig mange spillere på holdet, der har opvækst i byen, som mange selvfølgelig kender i byen, og forhåbentlig kommer på stadion for at se.
Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.